Har du nogensinde tænkt over, hvordan jeg opbevarer alle de 60 forskellige farver af kampknapper, der forhandles på storkebarn.dk? Jeg har alle 60 farver, og dem har jeg både i størrelse 20 og i størrelse 16. Der kan selvfølgelig ske, at nogle af dem lige ryger i rest et øjeblik, men jeg forsøger at have alle sammen hjemme altid. Så det vil sige, at man kan næsten altid finde en farve, der passer præcis til det, man lige har brug for den til. Når jeg skal opbevare dem, så putter jeg dem i poser, og dem sidder jeg faktisk og tæller op, fordi jeg synes jo, at der skal være 20 knapper, når man bestiller 20 knapper. Skulle der være noget, der er smuttet, så har jeg forsøgt at gøre det så godt jeg kan. Men ellers så må jeg kontakte mig, hvis der ikke er kommet 20 knapper med, sådan som jeg bestilt. Jeg har opbevaret den i sådan en reol her. Kan I se, den er jo ligesom farvekortet. Se, det spejler sig lige en lille smule. Men her ser jeg faktisk alle de 60 forskellige farver, og de er alle sammen på lager. De er lige hele vejen henad. Det her det var størrelse 20, og her henad, der kommer størrelse 16. De er ikke helt fyldt op endnu, for jeg har lige fået nye farver hjem, som ikke er blevet talt op endnu. Så mangler jeg til 50.000 knapper, så det kan godt være, at de går et par dage, inden alle er talt op. Men må ikke der er en farve, du kan bruge til lige præcis det syprojekt, du har. Håber du kunne lide videoen. Tak fordi du kiggede med. Hej hej.